Hallo. Hallo. Hej. Og godmorgen. Jeg er svært Svend Erik, og jeg vil i dag introducere jer til jeres opgave. Sammen med mig. Nej, hvad laver du her? Nej, hvad laver du her? Jeg var lige ved at introducere vores nye elever til opgaven. Yeah! Hvad for en opgave? Du ved, den til modul 2. Nå ja. Men hvad er det nu lige, opgaven går ud på? Jo, det skal jeg sige dig, Line. Det kommer her. Trommevirvel. Nå, så det er opgaveformuleringen. Men du ved, jeg er altså ikke så god til at læse. Vil du måske fortælle det igen? Det kan du tro. Opgaveformuleringen går ud på, at I får en opgave, som er digitaliseret. Opgaven skal løses med et kreativt digitaliseret produkt. Der er ingen, og jeg understreger ingen, grænser for deres kreativitet. Opgaven skal løses med et kreativt, det har jeg sagt. Herudover skal jeg se research via de sociale medier og viden fra jeres moduler omkring de stillede spørgsmål i opgaven. Jamen, hvad er det for nogle spørgsmål? De kommer bagefter. I skal komme ind på med eksempler, som I eventuelt også kan inkludere som et kreativt produkt. Nemlig, det er opgaven, og det er vigtigt, at opgaven ikke fremtræder som et skriftligt produkt, men visuelt og digitaliseret. Nemlig, det vil sige, noget, der er tilgængeligt på jeres computer, smartphone eller iPad. Det er så bare så smart. Nu er det tid til indledning. Opgavens indhold er baseret på køn og seksualitet. Jeg har lagt fokus på de sociale medier, kredsen omkring og stræben efter den perfekte krop, og det perfekte liv. Vi får i dag konstant smidt annoncer og visuelle produkter i hovedet på de sociale medier omkring vores krop, parforhold, kost, og i sætningerne, sådan får du det perfekte sexliv, eller 10 ting, der giver dig en flad mave. Ja, det må du nok sige. De sociale mediers gruppe og målgruppe rammer bredt, og på den måde får det en større indvirkning. Altså, vi rammer en masse forskellige folk, og på den måde, det skal jeg faktisk ikke sidde og fortælle jer. Nej, det skal I selv finde ud af. Jo, det kan I godt. Så, hej. Du er så bare så god til at fortælle, Svend Erik. Tak skal du have. Men jeg tænkte på, må jeg måske få lov til at læse spørgsmålene op? Det kan du tro. Mange tak. Så kommer spørgsmålene. Goddag. Jeg vil læse spørgsmålene op for jer. Hvis I ikke har fanget det, så er et emne de sociale medier.
Og det vil sige Facebook, Instagram og Twitter og så videre. Alt hvad I kan komme i tanke om, I kan finde inspiration og viden på. Spørgsmål 1. Hvordan kan man bryde op med den stereotypiske ideelle mand og kvinde fra det traditionelle samfund? Og kan de sociale medier være med til at bryde op med de stereotyper? Spørgsmål 2. Hej! Hej! Undskyld mig. Nå, spørgsmål 2. Hvordan ser vi forskellen fra den ideelle mandekrop og kvindekrop fra det traditionelle samfund og til det senmoderne samfund igennem de sociale medier? Spørgsmål 3. Undersøg, hvordan de sociale medier kan være med til at påvirke ens egen kropsdel og finde eksempler. Altså, I skal bruge jeres research og jeres viden. Og spørgsmål 4. Nu dør, men jeg gider da ikke at høre på dig mere. Joho! Nej, lad mig tage over. Jo, der unger. Nu skal jeg fortælle jer de 2 sidste spørgsmål. Det er meget sejere med mig. Ja. Puh. Spørgsmål 4. Hvordan er det påbegyndte syn i det moderne samfund i den ideelle mand og den ideelle kvinde? Og hvordan påvirker det den enkelte, hvis man skiller sig ud fra idealerne? Ja, jeg ved alt om det. Men det er ikke mig, der skal løse opgaven. Det er dig, og dig, og dig, der ser sej ud. Så spørgsmål 5. Påvirker de sociale medier identitetsdannelsen? Ja, det var nok en svær en. Held og lykke.